Klan er kommet på land og skal have den helt store tur. I sidste uge blev vi færdige med at skrabe den gamle bundmaling af. Det var hårdt arbejde, men det var ikke så hårdt, som vi havde regnet med, og det var det hele værd. Selvom det store projekt er færdigt, er der stadigvæk mange opgaver, der venter, før vi kan få Klan tilbage i vandet. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med Klan. Jeg har fået lagt primer på, og det var jo meningen, det bare skulle være klatmaling, og det er det også blevet. Da jeg skrabte båden, der sørgede jeg for ikke at bryde den oprindelige primer. Men det, altså, der er selvfølgelig nogle steder, der kan man ikke lige undgå at komme ind under. Der kommer simpelthen ind til selve glasfiberen. Så der har den lige fået en lille klatmaling. Kølen, den trængte til, lidt mere klatmaling. Så der skulle jeg bruge lidt mere, men nu skal det bare stå her og tørre. Det kommer til at stå et par dage, måske mere. Og så får det en gang bundmaling, og så er der ingen, der kan se noget som helst mere. Så det ser godt ud. Vi kommer godt fremad. Nu er det jo, nu ser et scepter ikke særlig stort ud, men hvis vi kigger på den her, den er godt nok grå. Hvis I kan se det, så kan I allerede se heroppe, hvor mine hænder er, jamen der er den allerede ved at blive rimelig sort. Det her, det er en helt ren klud, jeg lige har taget. Og så en scepter, den laver det her, så der kommer jo nok noget af. Og noget af det, det er i hvert fald rust, for jeg kan se, at jeg kan fjerne rust, som der er på. Jeg tror simpelthen, rusten er fordi, at vi har jo lige puttet det her hvide, det har vi lige puttet udenpå, skrømpepladsen har vi lige puttet udenpå, og så har der sådan været huller her, hvor metallet de ligesom kan stå imod hinanden. Så jeg tror simpelthen, at det er flyverust for wirene, der måske har gjort et eller andet, eller deres kombination af hinanden. Så men det virker, og der står rigtig pænt bagefter. Så nu er det jo bare at fortsætte, sådan, så resten af båden også får en tur. Endnu en dag truer, og det er blevet morgen, og jeg er igen mødt hernede i båden. Altså, den liste vi har lavet, vi lavede en liste, inden vi gik i gang med alt det her, for at visualisere, hvilke opgaver skal vi nå at lave, mens vi er på land. Og vi er faktisk ret godt i bund med den. Det der mangler, det er, polere båden. Det er det, jeg skal i dag. Det er en hel dag med det, og det er jo ikke ligefrem en favoritopgave, men altså det skal bare gøres. Så skal båden, så skal vi have limet den her på, og så skal vi bundmale og have propellen på, og så skal den smides i vand igen. Så vi er faktisk ret langt nede i den her liste, det er egentlig ret fedt. Det er gået sindssygt stærkt, men det har også været nogle lange og hårde dage. Men alt i alt har det endnu en gang vist sig, at vi kan mere, end vi umiddelbart tror. Og det er jo fedt, når det går den vej, at vi ikke kommer bagud, fordi vi har taget bidt over for meget, men at vi rent faktisk har været måske en smule pessimistisk i forhold til vores planlægning. Og så er det bare
det der med, at vi er gode til at arbejde i meget lang tid og hårdt. Er afsted med mig, for nu står den på polering. Vi bruger Ren Skis produkter til polering, og det har vi gjort nogle år nu. Vi er ret tilfredse med produktet, og vi har tidligere lavet en video, der viser, hvordan vi gør. Der er ligesom 3 steps, der skal følges, når der poleres. Først skal der rengøres, så skal der poleres, og til sidst så lægger man en sealer på. Det bliver til rigtig mange gange op og ned ad stigen på sådan en dag. Hver år, der lover jeg mig selv, at nu skal jeg altså sørge for at have et stativ næste gang. Men året efter, så er det glemt, indtil jeg igen kravler op og ned ad stigen. Man siger jo, at det man ikke har i hovedet, det må man have i benene. Og efter en hel dag op og ned ad stigen, har jeg fået rigtig meget i benene. Yes, jeg er blevet færdig med at polere. En god lang dag på, jeg tror jeg har været i gang i 8-9 timer. Jeg ved ikke hvor mange gange jeg har været op og ned ad den stige, men resultatet er blevet lige så godt som det plejer. Altså det er ikke nogen reklame det her, men jeg er ret stor fan af Ren Skis produkter. Det er hårdt arbejde, men resultatet det står virkelig, virkelig godt, når det er færdigt. Og det kan godt anbefales også til at pudse en gammel båd op. Nu skal jeg hjem, fordi jeg kan stort set ikke mærke min arme mere. Så skal jeg slappe lidt af, og så har jeg jo faktisk kun, jeg synes ligesom jeg vil kalde det de sjove ting tilbage. I morgen bliver det en lidt stille og rolig dag. Jeg skal lige i bådbutikken igen og købe noget jeg mangler. Men jeg vil egentlig ikke være særlig meget hernede, for de kommer til at blæse helt vildt i morgen, og så er det egentlig ikke rart at være på båden, ikke? For det ryster helt vildt. Og så mangler jeg bundmaling. Og så har jeg overvejet faktisk lige at se, om jeg kan finde et eller andet produkt, der lige kan gøre fenderlæsterne rene. Fenderlæsterne, som jo sidder rundt om båden, de bliver altså, ja sjovt, ligesom en anden fender, bliver de altså noget nusset hen over årene, ikke? Fordi vi bruger dem jo til at sejle ind i pæle med og sådan noget. Så de bliver lidt beskidte. Så jeg skal have et eller andet produkt, der ligesom kan gøre dem rene, men det må jeg lige kigge på i bådbutikken i morgen. Nu vil jeg gå hjem, få noget aftensmad, og så tidlig i seng. Så er jeg her igen til en ny dag. I dag er det kun sådan nogle små ting, jeg skal have lavet, men det skal nok ende med at tage en del tid igen. Sådan er det jo med bådprojekter. I dag er planen at få sat noget zink på propellen og på drevet, så det er fuldstændig klart. Så skal jeg have, limet den her membran op ved sejldrevet. Jeg har været i bådbutikken og fået købt noget lim, som ikke var for gammel. Og ikke fordi jeg havde købt noget, der var for gammelt. Det var simpelthen fordi jeg havde fundet det nede i kælderen, og jeg troede det var nyt. Det var det så ikke. Så har jeg fundet et projekt mere. Fenderlisten, som sidder rundt om båden. Vores båd er jo født med sådan en gummi-fenderliste hele vejen rundt om, og den er vi meget glade ved, fordi den gør, at når man kommer ind til en pæl, jamen så kan man ligesom bruge den, og så ridser man ikke glasfiberen. Men jeg er ude og købe noget fenderrens. Prøv at se, om jeg kan få den gjort lidt mere ren. Jeg tror ikke, den kommer til at se fuldstændig plingling ud, men måske. Nu ser vi. Jeg har ingen. Jeg ved ikke, om jeg har nogle forventninger til det, men nu prøver jeg det i hvert fald. Så det er det, dagens projekter står på. Det er lidt køligt i dag, men det gør ikke så meget. Det sidste projekt, jeg har i dag, det er, at jeg skal lige de steder, jeg gav primer, det skal lige slibe med noget fint slag af sandpapir, ikke? Så at det står sådan, der hvor der har været en enkelt løber eller sådan noget, så står det helt glat. Så er den klar til at blive bundmalet, når det er klaret. Men det bliver ikke i dag. Godt. Det larmer jo en lille bitte smule i dag, fordi at her på pladsen er de i gang med at grave lidt, så det larmer lidt.
Men det er jo sådan forholdsvis simpelt at skifte zink. Man køber noget zink, og så skal du lige have noget til at lime det med. Og så skruer du det fast. Det er jo bare et spørgsmål om udskift. Ja, det holder som regel, i hvert fald, nu holdt det her jo omkring, ja, det er der jo holdt 1,5 år. Og det er ret vigtigt at få det skiftet, ikke? Fordi strømmen, eller der vil være noget tæring på en eller anden måde, og det er bedre, at det tærer på sådan noget zink her, end det tærer på propellen eller på drevet. Så nu skifter jeg det. Og det er jo bare en almindelig Loctite, den skal have. Således at, ja, det skal alle, møtrikker jo. Nej, det skal alle boltene jo på propellen have. Det er klart, at det er ret væsentligt at få gjort det, fordi det er med ærgerligt at tage propellen. Det vil man helst undgå. Så er jeg gået i gang med fenderlisten her. Den kan I selvfølgelig ikke se. Den er altså herude. Og bruger det her, ja, fenderrens, som det hedder. Det skal bare smøres på med en klud. Så skal det sådan i teorien sidde i 2-3 minutter. Og så knupper jeg bare med den samme knude ind til den her sorte, kant der er. Den forsvinder. Og til sidst så skyller jeg det af med en fugtig klud, oprøret klud, spand med vand. Så det er sådan set forholdsvis simpelt at arbejde med. Og det ser godt ud. Altså, det virker. Og det er jo det vigtigste. Bare lige holde lidt øje med det. Det er jo vigtigt. Der er noget tilfredsstillende ved at give båden et nyt lag bundmaling. For mig, der sætter det et punktum ved alt det hårde arbejde, jeg har haft, mens båden den stod på land. Og det er selvfølgelig rart at se, at båden igen bliver sejlklar. Mens jeg går her og maler, der bruger jeg tiden på at drømme om de små ture, som vi kan tage på her i efteråret. Så blev jeg endelig færdig med det her relativt lange og hårde projekt. Alt i alt har jeg ved ikke hvor mange timer jeg har brugt på det, men omkring en uges arbejde, og der er blevet arbejdet igennem de fleste dage. Klagen er nu klar til at komme i vandet igen. Jeg har lige fået den bundmalet her i dag, og egentlig bare gået og hygget mig lige med at få det sidste finish på plads. Så nu venter jeg bund og grund bare på, at båden den kan komme i vandet igen. Der er bestilt tid til kranen, og så er vi klar til nye eventyr. Jeg er spændt på, hvordan det kommer til at virke. Der er sikkert det er et stort arbejde og gå i gang med at få den skrabt ned, men altså vi skrabte den jo ikke helt ned til glasfiberne. Vi har skrabt den ned til gelcoaten, som havde det fint, og derfor har vi ikke, skulle give den ny primer. Kun de der steder, hvor den her skrabejern, det var smuttet. Så det har jo hjulpet meget på det. Vil jeg anbefale at gøre det her? Ja, det vil jeg, fordi så svært var det heller ikke. Det tog 10 timer. Det var hårdt, men ikke hårdere, end det var at polere båden. Hvis man har en rigtig, rigtig gammel båd, som skal have en ordentlig omgang, så vil jeg nok anbefale, at man får den sandblæst. Men ellers ikke. Endelig efter 14 dage kom klagen i vandet igen, og jamen det er jo fantastisk. Det er altså det rette element for den.
Vi mangler, ja nu skal vi lige have lavet de sidste små ting, og det er blandt andet at få, vi har haft pillet forsejlet ned, mens vi var på land, og det er i bund og grund med den tanke, at jo mindre vindtryk vi kunne lave, jo bedre. Så det sætter vi lige op igen. Og så skal båden vaskes grundigt, herude på dækket, og så skal vi gøre rent ned om læ. Og alt det her med ude på dækket og ned om læ, det skyldes jo det der med, at mens vi har været i gang, kan man sige, herfra og ned, jamen så har vi jo svinet herop, så der har vi jo trukket mudder med op, og det ligner bare en svinesti. Så det skal bare lige have noget vand og sæbe. Hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man se, at der er lidt røg her. Vi har jo ikke haft vores oliefyr tændt siden foråret, så det er ved at være, det er et halvt år siden. Og vi skal afsted på weekendtur her, og der er det altså lidt koldt om natten, så vi skal lige tjekke, om det virker. Så lige få det brændt godt igennem, ikke? Og man kan se, det gør det altid lige i starten, ikke? Når det har været slukket et stykke tid, jamen så oser det altså lige lidt, indtil det lige kommer igennem, ikke? Så det får vi lige gjort, mens vi er her. I løbet af sommerferien fik vi lavet en forbedring, som vi faktisk ikke har fortalt om. Og grunden til, at vi ikke har fortalt om det, det er fordi, vi var i tvivl om det her, det overhovedet virkede. Hvis man har set nogle af vores tidligere videoer, så kan man se, at vi brokker os meget over, at vores selvslående fugt, fuggeskødet, det begyndte at kinke, jo mere vi brugte det. Og det skyldes, at når man ruller det hen på spillet, jamen det kører så hele vejen op igennem masten, og så ender herud, og kan egentlig ikke rigtig komme af med det, fordi at så var det ligesom låst her. Og det blev bare værre og værre, jo mere man brugte det. Og jeg er gået og tænkt, hvordan får vi løst det her? Vi har sat en svivl der, og der er en svivl her. Sidst, så fik jeg tænkt mig rigtig godt om, og så tænkte jeg, jamen, hvorfor sætter du i bund og grund ikke bare en svivl her i enden? Fordi vi kommer ikke udenom, at, at tårværket, det vil kinke. Det vil dreje rundt, for grund af, at det kommer på spillet, ikke? Men det kan ikke, vi skal have en mulighed for, at det kan komme af med den her. Og det gør det simpelthen på den her dejlige svivl, der drejer rundt. Og så, så løser det faktisk sig selv. Og vi har ikke haft problemer med det sidenhen. Jeg var i tvivl om den her, den vil kunne holde til de enorme belastninger, der kommer på skødet, men der har ikke været nogen problemer, og vi har været ude og give den nogle ordentlige tæsk. Så først tænke, og så udføre, og det virker. Det er altså en af de gode bådprojekter. Efter 14 hårde dage på land, hvor der er blevet givet fuld gas med at få gjort klagen klar igen, jamen så er vi på den første tur. Og kan man mærke forskel? Ja, det skulle jeg nok mene. Jeg har i hvert fald fået 1,5 knop mere. Og så vi flyver afsted. Hele sommerferien, der var det jo sådan, at når jeg sejlede, så kunne jeg mærke, at sådan hele roret det rystede lidt. Og det var klart, det var fyldt med begroning. Så der var jo noget turbulens nede i vandet. Men lige nu, der glider det hele bare af sig sted. Og det er fantastisk. Vi knokler afsted. Det er blevet den 8. december, og klagen den er endelig blevet pakket sammen til vinteren. Og det kan jo godt være, at vi lader vores båd ligge i vandet hen over vinteren. Men altså, det betyder ikke, at vi sejler i den. Det er jo skyldes mange ting. Det gør vi bare ikke. Når vi har pakket båden sammen, så er der en hel masse ting, vi skal have gennemgået. Til at starte med, i vores havn og andre steder, så er der en god idé med dobbeltfortøjninger. Og dobbeltfortøjninger, ja, udover at det er et krav i havnen, jamen, så er det også ret smart, for om vinteren, der kommer de her ret hissige storme, og så er det altså ret godt at lige have lidt ekstra greb, ikke? Hvis nu der skulle ske noget, men en fortøjning travlt stadigvæk fedt den anden. Så prøver vi at gå lidt med herop.
alt vores fald, det bliver jo selvfølgelig, vi tager jo ikke masten af, og det er jo en af grundene til, at vi ikke kommer op. Vi hiver alle faldene op, helt op i toppen af masten. Så har vi herovre, der har vi så et tovværk, som vi bare generelt aldrig bruger. Det ligger så herude i luften og i vind og vejr. Og man kan sige, en af de ting, altså der slider på tovværk, det er sol. Så det skal vi helst have det pakket væk fra. Her hænger alle vores tovværk. Vi tager lige en sort affaldssæk, smider rundt om det. Og så hænger vi det her, således at hvis der kommer vand, jamen, så kan det dryppe af. Men så er det beskyttet for solen. Så det er en af de ting, vi gør. Så er vi lidt med her. Her agter, der har vi selvfølgelig også dobbeltfortøjet. Og så har vi på vores plads, der har vi vores inhalerline. Og i vores havn, der har vi en regel, at om vinteren må vi ikke have inhalerliner. Ja, det er bare en regel. Så nu hænger de bare der. Dobbeltfortøjning her. Så går vi, alt er selvfølgelig pakket væk. Vi smider lige en pose hen over, vores instrumenter, så det lige er beskyttet for det værste vind og vejr. De kunne sagtens være ude, men det passer fint. Så skal vi herned om lag. Så sidder Klan fuldstændig, kedeligt ud her. Vi tager hønerne hjem, og det gør vi erfaringsmæssigt, fordi vi har fundet ud af, uanset hvad vi gør, så vil der altid være lidt fugtigt hernede om vinteren. Og hjemme der har vi en opvarmet kælder, og så får vi ikke det der problem med fugt i hønnerne, så det er sgu meget rart at have dem hjemme. Vandsystemet, det er tømt. Det er ikke noget med, at vi blæser det ikke igennem med en kompressor eller noget. Vi lader bare vandet stå og køre, indtil der altså stort set ikke er noget tilbage i det. Der vil være nogle dråber og sådan noget, ikke? Men altså, det er ikke noget, der springer noget. Så det er vandsystemet tømt. Vandhanerne, de står, åbne. Så har vi toilet-tanken, eller det hedder holding-tanken herude. Den er selvfølgelig også helt tømt. Den suger vi tom, fylder noget ferskvand i, suger op, fylder noget ferskvand i, suger op, så den er så ren som overhovedet muligt. Toilettet, frysevæske i, pumper lidt ud, så lige således at det ikke frostspringer. Så har vi skrovgennemføringerne. Der har vi en hernede under og en her under vasken. Hælder noget kølervæske oveni, og så lukker vi hanen. Det er sådan det store spørgsmål. Skal man have åben eller lukket hanen? Helt klart lukket, fordi du er ikke nede ved båden hele tiden, ikke? Og der kan godt komme noget is og noget, men det hindrer vi med den her frostvæske. Motoren herunder, den har vi fået serviceret. Det gør vi hver år. Så får vi en mekaniker til at kigge på det. For at skifte olie, skifte impeller, skifte filtre. Alt blev klaret. Herinde. Herinde, der har vi vores vandtank, eller varmvandstanken. Den er også selvfølgelig tømt, og så har vi, der er sådan en ventil på, så den står åben, således at det kan, altså, den er helt tom. Tom. Og så roder der lidt herinde, og det er fordi, at i år, der går vi over til at få lithium hedder det. Og der skal vi lige have en, der kommer nogen, der laver det, fordi det skal bygges helt om, det her, fordi det har aldrig været ret godt, og nu skal det altså laves. Så det er Klan for i år. Nu er det lukket. Slut. Prut. Finale. Vi er nu kommet midt i februar, og endelig har jeg fået den julegave, som jeg gav til mig selv. Der er nemlig kommet lithium i Klan, og det er jo noget, vi har gået og tænkt på frem og tilbage i flere år. Er det nu nødvendigt at bruge de penge på det? Og det er klart, det koster jo selvfølgelig lidt at få installeret lithium, og det er fordi, man bliver nødt til at kigge lidt på sine lader og den slags. Jeg har fået to lithiumbatterier. Sammenlagt der har jeg 360 ampere, og så fik vi også lige et nyt startbatteri oveni.
Det hele det er lavet professionelt, og grunden til, at jeg ikke selv går i gang med at lave det, det er fordi, jeg har ret stor respekt for det her med strøm. Hvis du laver noget, så kan noget, der er forkert, så kan det gå rigtig, rigtig galt, og så kan man jo brænde båden ned. Så jeg har fået lavet det professionelt, og det virker, og alt er godt, og nu glæder jeg mig simpelthen til at komme ud og prøve det af på ankerpladserne, ligge ude længe, uden at køleskabet lige pludselig slukker, og vi bliver nødt til at smide en masse mad ud. Glædelig jul til Dennis og Klan. Hej med jer. Det var det aller sidste afsnit af På Tur med Klan den her sæson. Jeg er så småt gået i gang med at gøre Klan klar til den nye sæson. Og jeg håber, at I vil følge med igen til januar, hvor der kommer en ny sæson. Indtil da, ha' det godt.